Ja, kom nu. Gør nu bare. Jan, vi skal... Jan. Det har jeg hørt før. Jan, den der. Det er fandme lige meget. Længere tid, der går jo hårdt for det. Film. Hashtag med tequila i mund og kæp i hoved. Husk nu at holde det i munden, Jan. Det hele. Kan vi lige få hashtag igen? Lige hashtag igen. Sådan. Lasse. Sådan. Yes, vi kører igen. Det er okay med mig. Den har ikke optaget. En gang til. Jamen, jeg har. Ej, vi skal lige have det igen. Du må slå igen. Hvad er der andre også? I er velkommen til at prøve over ved det bord. Og det er spændt hjælp, Mine. Livsfarligt. Den er en til, eller? Ja, det er slet ikke fint. Jeg kan da få af. Brian, jeg kan ikke finde ud af at filme den. Jamen, jeg er i gang. Det er også pisse, ja. Jeg har bare ikke lige fået kigget på det. En hurtig action. Bum, så det var. Vi kender ikke. Jeg vil kun i fjernsynet. Ej, stærk med tequila slammer. Så tager du den ovenfra. Skål! Ej, stærk. Det er bare bedre sådan. Ja, det er ikke klasse. Hvad synes du? Må jeg låne den her i byen? Ja. Nej, du skal ikke smide den. Du er ikke færdig. Ja, det er klart. Der er jo en hel flaske. Det går faktisk ned automatisk, når man får et slag. Det ved øjnene, de ligger sådan lidt. Vegan. Den skal... Og snaps. Den skal I da rigtig nok at takke for. Snap den. Prøv igen ud igen. Og det er også lidt på filmen, det er glad for. Jeg tror, de kommer op på stor skærm, men jeg tror, man vil gerne godt se det.